Jeg var missionær i Danmark i halvandet år, og jeg har været hjemme i næsten halvandet år. Så det er derfor, at min accent er ikke så godt, som det var. Men sådan er det. Og jeg savner Danmark rigtig meget. Jeg elsker Danmark. Jeg har været tilbage, siden jeg er kommet hjem. Men det var ikke nok. Jeg håber, jeg kan tage tilbage en dag igen. Og nogle af de ting, jeg elsker. Altså den største ting, selvfølgelig, er de mennesker og danskerne. Jeg møder til så mange dejlige, venlige mennesker derovre. Jeg boede i 4 forskellige byer. I Odense, Roskilde, Esbjerg, Aarhus. Og jeg besøgte København et par gange. Og det var lige meget, hvor jeg boede. Danskerne var altid hjælpsomme og villige til at vejlede mig, hvis jeg kunne ikke finde et sted. Mennesker er også meget ærlige. Der var et par gange, da jeg mistede noget på bussen, eller jeg glemte noget derude i parken, og så kom jeg tilbage et par år. Ikke år, ønsket. Et par timer siden. Senere. Ønsket. Et par timer senere. Og så kan jeg godt finde den ting, jeg havde glemt. Og jeg elsker det. Fordi det sker ikke så tit i USA, som det gør derovre. Jeg elsker, hvor sjove danskerne er. Deres humør er lidt anderledes end den her i USA, fordi mennesker plejer at være lidt mere stille og ikke så høje som amerikanere. Men det var okay, fordi det var lidt mere, som jeg er som en person, så jeg kan godt lide det. Men det betyder ikke, at dansken ikke var sjov, men det var bare på en anden måde. Og de elskede at være udenfor. Man skal hele tiden, at være på deres cykler. Og de cyklede hele byen. Og det var lige meget, om det regnede, eller sneede, eller det var solskin. Selvfølgelig var det ikke så tæt, især i Esbjerg. Men det var lige meget, hvad vejret var derude. Men det cyklede bare. Og jeg elsker det. Jeg kan godt lide at cykle. Det er noget, jeg savner herovre i USA. Det er ikke noget, så mange amerikanere gør. Det er ikke så muligt og nemt for os at gøre det. Men jeg håber, at jeg kan blive bedre til at cykle. Selvfølgelig elskede jeg maden. Og bollerne. Yes. Og wienerbrød. Wienerbrød. Og der er noget, jeg virkelig savner. Man kan ikke finde wienerbrød her i USA, som man kan finde derovre. Jeg ved ikke, hvad forskellen er, eller hvad det er, som er inde i dem. Men de er bare bedre derovre. Kartoflerne, brun sauce, rødkål, ris og lemon og julen. Jul er fantastisk. Jeg elsker maden, jeg elsker hygge. Især under juletiden. Jeg var bare glad og med de mennesker, man elsker og holder meget af. Og bare hygge sig. Jeg elsker det. Jeg kan ikke forklare hygge til mine amerikanske venner. Der var ikke en måde at forklare det på den rigtige måde. Men jeg elsker hygge. Jeg elsker sommer derovre, fordi dagene er så lange. Det var ikke så tit, som jeg så
stjernerne, eller månen, under de der måneder, under sommeren, fordi jeg var aldrig op, når solen var ned. Og det var fantastisk. Ja, jeg elsker bare dansk kultur, at man skal hjælpe hinanden, og det er så vigtigt at hjælpe hinanden. Det er alle venner, og ja, det er ikke så venlige på den måde, som man er i USA, fordi som jeg sagde, det er ikke så høj, og det ser ikke så meget, især til mennesker på gaden, men det er meget kærlige mod deres næste, især dem, som de ikke kender. Der er så mange mennesker, som var meget glade for Dan, hvordan alt fungerede i Danmark med at betale skat for at hjælpe dem, som de ikke kender, som har en sygdomme eller ikke har arbejde eller noget. Men de var glade for at opgive deres penge for at hjælpe en fremmed. Og det var noget, jeg kan godt lide. Jeg elsker alle husene med alle de forskellige farver. Det kan jeg godt tænke mig at have en dag. Et hus med, det ved jeg ikke, et forskelligt farve. Fordi der med i USA er alle sammen brune eller hvide eller grå måske. Jeg kan lide dem, når de er lysegrøde eller gule. Jeg kunne lide deres stil, hvor de alle sammen klæder sig i sorte tøj. Fordi sort er et godt farve. Ja, fordi det ser godt ud om alle mennesker. Og det er nemt at finde en skjort for at passe med sine bukser, fordi hvis alt er sort, så er det fint. Ja, mennesker var også meget hjælpsom med at hjælpe mig med dansk, for det mest. Det er altså en super goal til engelsk, så nogle gange var det lidt svært, fordi det var begejstret for at tale engelsk med mig, når jeg sagde, nej, jeg vil gerne lære dansk. Men efter de hørte det, plejede de at sige, okay, ja, det vil jeg gerne. Og så talte de dansk med mig, og det var super sjovt. Jeg kan lide sproget. Min mand faktisk talte svensk, fordi han boede i Sverige i 2 år som missionær. Og han ligesom alle de andre svenskere siger, nej, dansk er ikke så flot som svensk, men ligesom alle danskerne siger, ja, nej, dansk er bedre. Så det er lidt sjovt, men jeg elsker sproget. Det var svært, ja, og jeg ved, jeg er stadig ikke perfekt med det, men det er okay. Jeg elsker Danmark. Det er et fantastisk land. Et dejligt land, og jeg vil gerne vende tilbage igen en dag. Ja, det var sådan til dag.